Så her er min submission. Mine bananer er så længe, og vi kører Tuborg Classic. Så vi siger bare 3, 2, 1. Fuck, så hårdt var. Hvad siger tiden? Du har brugt cirka et minut nu. Hvorfor tog jeg Classic? Ingen vej tilbage nu. Kom nu! Jeg skal lige lægge sig i maven. Kom nu. Fuck, der er meget tilbage. Kom nu. Vis os, du er the boy who lived. Okay, vi kun sådan her lidt mad ned, og så sidste øl. To minutter er der gået, Ja. cirka. Lidt over 2 minutter. Kom der. Du var bare lige den bog, du skal op. Ja, det er selvfølgelig. Jeg har ikke nogen tid Mads. Skynd dig at gøre den der klar. Jeg var ikke klar. Gør et eller andet klar. Nej, luk nu røven. Vis munden. 3 minutter. Sådan. Tak for det.